Hej fra Singapore. Jeg smuttede på en lille ferie. Det er lækkert. Og jeg skulle egentlig have smidt en video ud i går, men der gik for meget feriestemning i den, hvilket også er super lækkert nogle gange bare at give slip og være til stede, hvor man er. Så videoen den kommer i dag. Tidligere på ugen, der smed jeg et blogindlæg ud om sorg. Da jeg var 21 for 8 år siden, der mistede jeg min mor pludseligt, og jeg fortæller i blogindlægget om det her med at gå både igennem chok og sorg, men også om at komme ud på den anden side. I forhold til det her med at komme ud på den anden side, så hører jeg tit mange sige, at der er en gave i alt. Det tror jeg også på, der er. Nogle gange er gaven altså bare ikke større end tabet. Nogle gange så er tabet så stort, at accepten af, at det du har mistet, får du måske ikke helt igen på samme måde. Det tror jeg gør en meget større forskel for dig, end at blive ved med at hige og blive med at søge efter og skal finde den her såkaldte gave, der måske skal føles tilstrækkeligt stor i forhold til tabet. Jeg tror på, at der er en gave i alt. Og spørgsmålet er, om du er klar til at finde ind til, hvad den gave er i forhold til det tab, du måske står i eller har stået i. Det kan være alt som at miste til døden. Det kan være kærestesorger, det kan være arbejde, det kan være identitet. Tab kan være rigtig mange ting, og det er en individuel ting, som ikke kan måles. Og se andre miste større end dig, kan inspirere dig til at sætte pris på det, du har. Det er stadigvæk okay, at du også mærker tab, også mærker smerte, selvom at når du sammenligner det med andre, så føles det måske ikke super stort. Der er ret lækkert her. Det er skønt. Jeg bor for tiden på Koh Tao, og det er lidt kontrastfyldt at være her. Det er egentlig meget lækkert også at lige få lidt by tilbage, inden jeg på søndag stikker retur til Koh Tao. Hvis du har lyst til at arbejde lidt med et tab, du enten har stået i eller står i, så kan du på torsdag i mit nyhedsbrev få en lille øvelse, som hjælper til at give slip på noget, du måske ikke helt har kunne give slip på endnu, for det gør super ondt at give slip, og det er super svært at give slip. Det er ikke nødvendigvis bare noget, der lige sker sådan her. Samtidig så er en del af øvelsen også måske at få sagt tak til nogen eller noget, som har betydet rigtig meget for dig. Måske det er dig selv. Det kommer lidt an på din situation. Men som sagt, det kan du få meget mere af i nyhedsbrevet, som kommer i morgen torsdag. Du kan hoppe ind på min hjemmeside, Laursen Coaching, eller også så skal jeg forsøge at smide et link ind hernede et eller andet sted. Så vil jeg hoppe tilbage til poolen lige herhen og nyde min ferie. Jeg smutter retur på søndag. Og jeg ved godt, det kan måske lyde lidt skørt, at jeg bor på Koh Tao, og at det ikke er ferie. Men det er det faktisk ikke. Jeg arbejder hårdt og har mentorforløb dernede fra os. Så hvis du har lyst til at få en snak om, hvordan jeg eventuelt kan hjælpe dig, spare med dig, inspirere sammen med dig, så smid mig en mail, så lad os snakke ved om det. Jeg håber, du får en dejlig dag med sol, ligesom vi er så heldige at have hernede. Hej hej.